Det moderne gennembrud. Georg Brandes blev født i 1842 og døde i 1927. Han var en dansk kritiker og forfatter. Han havde en stor indflydelse på den skandinaviske litteratur, men regnes for at være ham, der startede tankerne bag det moderne gennembrud. Han mente, at man skulle se verden mere realistisk. Amalie Skram blev født i 1846 og døde i 1905. Hun var en norsk forfatter, en af de eneste og den mest betydelige kvindelige forfatter i det moderne gennembrud. Der var ikke mange kvinder, der turde skilles deres mænd, men Amalie Skram var gift flere gange. Hun ønskede, at kvinder havde de samme rettigheder som mænd. Herman Bang blev født i 1857 og døde i 1912. Han var en dansk kritiker, forfatter og journalist. Henrik Pontoppidan blev født i 1957 og døde i 1943. Han var en dansk forfatter, og han skrev mange romaner. Hans forældre kom fra en lang række præster og kirkelige. Han ville skabe en ny verden og startede derfor en masse debatter. Under det moderne gennembrud ændrede samfundet og dets tanker så meget. Danskeren Georg Brandes var især en frontfigur. Han ville have samfundet under debat, altså syntes han, at det var vigtigt, at man kunne kritisere de dårlige sider af samfundet og debattere problemer, både politiske og sociale. Med grundloven gik Danmark fra at have haft en konge, der bestemte alt, til at have et demokrati, hvor folk selv havde indflydelse på, hvad der skulle ske med landet. Det var der ikke alle, der måtte stemme. Blandt andre kvinder og tjenestefolk blev ikke anset for at være lige så kloge og værdifulde som de rige stemmeberettigede mænd. Netop kvinder var der især meget fokus på under det moderne gennembrud. De begyndte at gøre oprør mod den plads, de havde i samfundet. Man havde altid set på kvinder som værende pyntegenstande, der hverken kunne tænke eller handle. De skulle giftes væk til en mand, der ikke altid var dem tro, for hvis man som kvinde ikke var gift, havde man en bundplads i samfundet. Kvinder skulle passe børn, lave mad og vaske tøj og blande sig udenom det politiske, mændene talte om. Men kvinder kunne og kan meget mere end det, og derfor begyndte man altså at diskutere, om de skulle behandles og forstås anderledes. Også tankerne uden for naturvidenskaben blev udviklet. Den engelske naturforsker Darwin sagde, at alle dyr stammede fra den samme celle, og at mennesket var i familie med aberne. Det var der mange, der blev sure over, og ikke alle ville acceptere teorien, men holdt fast i troen på, at Gud havde skabt mennesket. Og endnu mere sure og forarvet blev de, da filosofen Nietzsche sagde, at Gud var død. Han mente, at naturvidenskaben havde overtaget religions plads, og at kristendommen ikke længere var nødvendig. Desuden flyttede mange fra landet ind til byen. Der kunne de få arbejde på nye fabrikker og boede især på Vesterbro og Nørrebro. Fabriksarbejderne levede hårde liv. Så småt begyndte de at samle sig og skabe et parti, det vi nu kender som Socialdemokratiet. Som dets modstander opstod også landmændenes parti, Venstre. Under det moderne gennembrud kom der fokus på realisme, og litteraturen skulle sætte problemer under debat, som Georg Brandes sagde i 1871. Under det moderne gennembrud blev der sat spørgsmålstegn ved blandt andet kvindens stilling, ægteskabet og de fattiges vilkår, og flere kvindelige forfattere begyndte at komme frem. I stedet for at lave bøger og billeder om drømmescenarier, begyndte man nu at lave realistiske bøger og malerier. Forfatterne i det moderne gennembrud gjorde oprør mod de gamle traditioner som romantikken og gik imod at pynte litteraturen med ting, som ikke var realistiske. Billeder og bøger skulle ikke være idylliske. Forfattere som Georg Brandes, Henrik Pontoppidan, Emma Gad, Herman Bang og Amalie Skram var meget vigtige for litteraturen i det moderne gennembrud. Den nye litteratur, der satte samfundets problemer under debat, blev mødt med en stærk kritik fra specielt de rige i samfundet, især idéerne om kønnets ligestilling. Inden for kunsten i det moderne